så blev det tirsdag, og det er jo dagen, hvor jeg trækker kort i min gruppe, der hedder Vejen til dit indre lys. Og i dag har jeg valgt at trække kort for det, der hedder Mindfulness Cards. Det er en lille simpel pakke, og nogle meget simple små kort med nogle fine tekster. Og jeg har trukket 3 kort, og de ligner jo hinanden, som I ved. Og dem vil jeg vende sidst på eftermiddagen, men I har muligheden for at vælge kort 1, og det der hedder kort 2, og kort 3. Og ja, det er jo spændende, hvad de byder ind på. Men hvilken et af kortene taler ind i dig? Jeg lægger lige et billede her ved siden af, nedenunder. Og så kan I jo se på kortene. Som sagt, så er de jo ens, og det er jo en del af det her game at mærke ind i, hvilket kort der taler til en selv. Jeg vil ønske dig en fantastisk dag, og som sagt, så vender jeg kortene her sidst på eftermiddagen. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej!